Dette er en video, hvor vores gruppe bestående af Lars, Mads og Asger præsenterer domænet for vores problemstilling i kurset Eksperimentel Systemudvikling. Vores kunde er Aarhus Tekniske Skole, nærmere bestemt deres IT-afdeling. Denne afdeling har til formål at varetage 3 hovedopgaver. Den første er at administrere udlån af udstyr til skolens personale, altså hvem har hvad. Den anden er at administrere skolens inventar, det vil sige hvilke produkter står hvor. Den tredje og sidste er at udøve teknisk support til skolens personale. Til disse opgaver har afdelingen et system, hvor de varetager opgaver og registrerer produkter. Det er i dette program, man kan se oplysningerne på hvert IT-produkt. Det er samtidig i dette program, at man registrerer nye produkter og deres oplysninger. Udover registrering af nye produkter, er en vigtig del af systemets funktion at omregistrere produkter, som allerede er i systemet. Dette gøres ved forskellige lejligheder, f.eks. når et produkt skal på lageret, når personale skal låne nyt udstyr, når teknisk support har et produkt til reparation, når et brugt produkt skal på lager, eller når personale skal låne et tidligere udlånt produkt. Vi har erfaret, at der dog ofte sker problemer ved denne omregistrering, og at der som et resultat heraf er mange produkter, der er registreret forkert. Nogle af de fejl, vi har observeret, er f.eks. at folk skriver huskesedler på post-it notes for at registrere senere, men glemmer det så, og sedlerne bliver væk. Der er forvirring om, hvilke oplysninger der skal gives ved en registrering, og der er generelt forvirring om præcis hvornår et produkt skal omregistreres, og hvem der har det egentlige ansvar. I lyset af disse oplysninger har vi fundet frem til et umiddelbart mål med dette projekt. Vi vil løse problemet ved omregistreringen.